Dag, jeg er Mathias, og i dag, altså jeg er på vej hjem fra skole, men i dag den der lyd der, det var så ikke sandt, det var ikke Christian i dag. Men jeg har så en anden ven med i videoen her, og det er så Daniel. Ja, det var sammen med Barcelona-hunden. Grunden til, at jeg altid først går hjem klokken 4, det er fordi, jeg er i klub. Og det er ikke bare en klub, det er en miniklub. Og der kan jeg fortælle jer, at det vi laver, det er mega funny. Ja, det er mega funny. Vi spiser frugt i nogle minutter, og så ellers så bruger jeg bare dagen på at spille computer. Det vi laver hele dagen. Ja. Men hold kæft, mand. Det er kraftedeme det fedeste, man kan lave. Ikke også? Mega. Men ja, og det er sandt. Nej, præcis, synes jeg skal se ham. Kan I se ham? Kan I se ham? Nej, det kan jeg ikke. Han er klokker en nar. Ja, det må du nok sige. Men, okay. Men i dag er jeg stadig idiot 1. Og det vil jeg altid være, fordi mig og Christian, vi er kraftedder med skøre. Men ja. Hej Sander! Sander! Nå, han gad ikke at høre efter. Sander, din bød! Nå, Dal, du ved godt. Ej, jeg ved faktisk ikke, om der er nogen, der følger med min video, men det håber jeg sgu, at der er. Fordi jeg ser, at der er... Det er bare ærgerligt. Jeg ser, at vi har 19, altså 10 kanalvisninger, og så 10, 1 og 7 visninger på nogle af vores videoer. Like, hvis I kan lide dem. Nej, bare jeg kan. Ja, den. For et slag. Nej, hvad nu hvis der er nogen, der ligesom følger os, der ikke kender. Bare for sjov, I får ikke slag. Men ja. Fuck, der er koldt. Nej. Stop med at råbe. Stop nu med at råbe, Dan. Jeg råber jo ikke. Det gør du jo. Det gjorde du lige før. Smutter! Okay. Prøv at se der. Kan I se den der? Der ligger en dåse. Og der ligger så en dåse der. Men ja, jeg håber altså, I kan lide de videoer, der jeg har lagt ind. Hold kæft, mand, den. Prøv lige at se ham. Prøv lige at se ham. Ja, du. Ej, der var den i vandet. Nå, kom Daniel. Daniel, kom, vi skal hjem. Hold nu kæft, Daniel. Ja, som jeg prøvede på at sige, det var, at jeg håber, I kunne lide mine, mig og Christians, de andre videoer. Hvorfor snakker du om så mange videoer? Hold nu kæft, Daniel. Jeg håber, I kunne lide de videoer, mig og Christian vi har lavet. Ja, jeg ved godt, det er dårligt filmet, men stadig. Jeg er stadig kun på telefonen. Jeg skal lige have købt et eller andet skærmoptagelse til min PlayStation 3 og sådan noget. Men så er det faktisk sådan, at jeg har fået Bandicam, og det har jeg så tænkt mig at bruge til. Jeg skal lige hjem og game noget, hvad fanden er det hedder, Farming Simulator 2013. Og jeg har tænkt mig at prøve at se, altså, jeg har tænkt mig at prøve at bruge GXP Gamings metode med alle de der ting der. Forresten, GXP Gaming, du får awesome i dine videoer. Og ja, der er vist ikke rigtig så meget at sige. Jeg går Sander. Ja, der er Sander. Jeg er bange for os. Hvorfor? Og der kommer også nogle efterskoler der. Men ja, nu skal jeg også lidt i showen der i tider, der går. Men ja, nu tror jeg så sådan, at han gemmer sig for os igen i dag. Nu kæft.
like, skriv i kommentaren, hvis bare Vi skal gøre et eller andet. Skriv en kommentar, hvis I synes, vi skal lave en video, og selvfølgelig godt kan lide. Vi er villige til at gøre alt, altså med spil og sådan noget. Også spise chili. Ja, for helvede. Men så kunne jeg også godt tænke, hvis jeg tænkte mig, at der var en, der lavede en intro til mig og Christian her, eller ikke. Til mig og Christian, fordi ja, dagen blev bare en ven, jeg har med i dag i filmen her. Ja, Sander, ham gider vi ikke med i nogle videoer, fordi han lugter, han ligner, han har chokolade på tænderne. Altså, det er totalt meget sådan... Du så et gule tænder op. Ja, han... En kæp! Den, man har gule tænder på det her kamera her. Ja, er det ikke bare en flot kæp, han har fundet? Prøv at se der. Wow. Men det ser ud til, at der er flest folk, der har set den der med hvor mig og Christian, vi går tur med min hund Tilde. Det ser ud til, at der er flest, der har set den. Fordi, altså, den har 10... Wow, fuck. Den har 10 views og alt muligt, men den har... Jeg ved ikke, om den har nogen kommentarer. Kæft, mand. Kæft, mand. Igen. Nå, kom vel. Men ja, jeg vil egentlig også bare lige sige, at ja, også det. Giv nogle tilbud til nogle videoer. Ses YouTube-seere, og ja, hej. Dan. Ja, det er mig. Sig nu farvel. Nå, men farvel. Dan. Wow. Ses. Hold kæft, jeg er klar mod fedt, det der. Ses der, drenge og piger, eller hvad nu end der er ser den her. Ja. Ja.